Hej alle sammen og hjertelig velkommen til den her video og hjertelig velkommen tilbage til min kanal. Mit navn er Ana og hvis ikke du allerede følger mig, jamen så synes jeg selvfølgelig at jeg er helt glad at du skal gøre det. Like den video og så klokken til, så du får en hver gang jeg lægger en ny video. Og i dag der er vi simpelthen tilbage inden på Star Stable og i dag der er vi altså inde på Hedda Fishcrafts profil aka Helle. Og i dag der skal vi lave sæt til Helle, men inden vi går i gang så skal jeg selvfølgelig lige huske at sige at det er altså ikke lige det smarteste at gå rundt og dele sine koder. Og hvis man så gør det, så skal man gøre det under nogle specifikke forbehold. Vi har blandt andet gjort det, at de har ændret koden både før og efter, jeg har været inde på profilen. Og så beskeden, hvor de sender beskeden med kode og mail og sådan noget, den bliver altså slettet bagefter. Så jeg virkelig ikke har nogen idé om, hvad deres rigtige kode er og sådan noget. Fordi man ved aldrig, hvem der gemmer sig bag skærmen. Men nok om det. Vi skal have lavet sæt i dag. Helle, hun har en lille salg, Vi skal have lavet sæt til her. Hun har de her tre, som allerede har udstyr på, så det er ellers bare de andre her, vi skal lave. Og øh, hun har virkelig mange på kan jeg lige se her. Men det, jeg tror vildt, at hun har dem alle sammen. Ligner det ikke lige det? Jeg tror, hun har dem alle sammen. Fedt nok. Men vi skal lave til den første, som er Angel, og det er den her zebrafisk. Hold da op, hun roder i sit skab, må man da nok sige. Øh, okay, hun roder heldigvis ikke i hestudstyret. Lad os se, hvad vi kan... Okay, det var dejligt, der var sådan orden i det. Øh, lad mig lige se, hvor mange sider hun bruger. Okay, hun bruger ikke med alle sammen godt. Okay, lad mig se. Øh, umiddelbart tænker jeg måske noget blå, fordi den har det her blå i hovedet. Det kunne man godt. Uh, okay, se, det bliver svært det her. Fordi hun har ikke særlig mange sadler at gøre godt med. Men vi kunne godt... Ah. Oh, den får den her sadel på. Det kommer til at blive det grimmeste sæt. Jeg kan lige så godt sige det, guys. Øhm, lad mig se, hvad jeg kan gøre. Ej, der er brun på... Øh, lille, nej, ikke lille, den er jo sort, eller den er blå, hedder det. Øhm, bob, bob, bob. Øh, øhm, der er ikke nogen, der sagde, at det skulle være nemt, det her. Okay, vi tager det der hovedtræ på. Lad os se, øhm, den her sadel, der skal passe til. Ja, tak, den tager vi på. Er der nogen gamasjer, der passer til? Nej, okay. Øhm, nogle sløjfer, der kunne være søde til? Ikke den rigtige blå? Nej, okay. Det er også bare helt okay. Lad os se. Kæledyr. Der kan den få en hvid lille kat med. Yes, det var outfittet til R. Angel, det er da også bare mega cute. Vi er klar til næste, som er Twinkle Star. Og øhm, det er selvfølgelig en gammel Clydesdale. Øh, så lad os se, hvad vi kan finde af spændende sager til den. Den kan jeg jo nok ikke have så meget på, men øh, vi må kunne finde et eller andet til den alligevel. Øh, ja, hvad hun vil den her have på? Den kan få... åh oh, det er svært. Øh, den kan godt få det her på. Ej, er det ikke også bare kort til den? Øh, jeg ved det ikke helt. Jeg synes, den er svær. Den, at, at vi giver den den blå på. Uh, hvad kan vi finde af sadler til den? Det bliver ikke noget pænt syn, det her. Det kan jeg lige så godt fortælle jer. Ja, vi giver den noget guld. Uh, hvis vi kan finde et hoved, der også kan have lidt guld på, måske. eh uh, uh, uh. Det er ikke nemt, det her. Det kan jeg lige så godt sige. Vi kan også... Uh, ej, jeg ved ikke, hvad hun jeg gør ved det her. Det bliver ikke særlig pænt, det her, guys. Jeg kan lige så godt hilse at sige, at det her, det bliver det grimmeste, jeg længe har lavet. Øhm, um, ej, for søren altså. Okay, vi finder en anden sadel. Det, det, kommer ikke til at gå godt ellers. Okay, lad os se. Um, okay, vi, vi, vi ændrer helt. Vi, den skal have noget helt andet på. Den får, den får et lilla sæt på. Ja, vi kører lilla i stedet for, og så tager vi brun på, og så skal vi bare få noget et brunt hovedtøj. Den kan selvfølgelig uh, ikke have alt det der på. Jeg gerne vil have, at den skal på. Det er jo ikke den rigtige brun for svisken, altså. Ved du hvad, den her passer sådan nogenlunde overhovedet ikke til. Åh, oh, vent, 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 der var jo, åh oh, ja, der er den her, øh, det her hovedtøj. Så skal vi bare have en sort sadel til, der kan den få den her. Ej, det bliver så grimt, det her, det her, det her. Ja, jamen jeg ved det. Nå, øh, har hun nogen øh, sadel, så skal der passe til den her, ja. Og bandage, kan den selvfølgelig ikke på. Øh, sløjfer, hvad kan vi finde her, der kan den få. Uh, ej, de er de pæne, og der var der lidt sort på, cute. Og et lille kæledyr, den kan få en sød lille sæl med sig. Ja tak. Øhm, cute eller noget. Sadlen, den nej. Det, nej. Jeg kan virkelig mærke, at det her det bliver de grimmeste sæt, jeg har lavet utrolig længe. Det er med mig, ikke særlig pænt, det her. Men øh, det er også bare super. Lad os gå videre til næste hest. Åh oh, nej, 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 nej. Den har orange man. Hvad hedder den? Quick Panda. Okay, hvad er hulen? Lad os øh, finde et sæt til den. Okay, jeg tænker, at den skal have noget orange på, så lad os se. Øhm, der er det her orange underlag. Ja, det bliver det, vi kører med. Øh, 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 ja, den får det her hovedtøj. Øh, hold dig op. Goddag og farvel. Øh, hvad kan du få på af hovedtøj? Du kan få den her på, selvom det, det er brun, der er på øh, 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 det bliver så hæstligt det her. Kan jeg ikke få lov til at få et, et sort hovedtøj med guld? Nej, vi finder en anden sadel. Øh, den kan få den her så. Ej, nej, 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 Det bliver så grimt det her. Det var da helt ufatteligt. Den kan også du, at den får den her sadel på. Ja, det er det gør den da. Eller den her. Ej, den får den her på. Ja, det spilder vi på den her flotte hest. Øh, ja, skal vi bare sige, at det var... Det var det. Var det. Ja. Ja, ja, nej. Nej tak til Quick Panda, Vi siger nej tak. Vi er klar til næste, som er, hvad hedder den? Pumpka Pumpkin Charm. Ja, den er også charmerende. Lad os se, hvad vi kan finde til den her spændende sager. Jeg kan mærke, at det her, ikke, bliver sådan godt. Men lad os uh, give det et skud. Lad os se. Jeg tænker noget hvid. Øhm, ved du hvad? Den kan godt få stjerneoutfittet på. En eller anden her skal jo have det på. Og det bliver simpelthen lige... Den her, hvor er hovedtøjet til? Jeg tror ikke, hun har hovedtøjet til. Eller hvad? Jo, her. Super. Øhm, og så den her på. Yes, den gik sådan der. Yes, tak. Og nej, tak herfra. Øh, ja, ja, nej. Det her, det bliver så grimt. Hov, hun har også noget her. Prøv at se. Hvid Jovik sad og og start det, det, skal vi også bruge, kan jeg mærke. Øhm, jeg ved selvfølgelig ikke, om jeg må bruge dem, men det, det gør jeg nok alligevel. <laughs> okay, det her det, ej, det er simpelthen, jeg har ikke lavet et eneste pænt sæt endnu. Det er bare sindssygt fedt. Og jeg føler kun, hun har gamle heste. Altså, hun har ikke noget nyt, så vi skal lave øh, sadler til alle de her jordvik Det bliver så grimt, det her, guys. Jeg kommer ikke til at kunne lave noget flot. I'm sorry to say. Det bliver ikke godt, det her. Nå, lad os se, Se, vi kan ikke engang give den det her flotte underlag på, øh, det er virkelig, virkelig problematisk det her, den kan få det her underlag på, og så kan den få en, øh, ja, den kan få den her sadel på, eller hvad, har vi noget bedre, vi har stadig den her guldsadel, men, øh, ja, ved du hvad, den får den, den er, der er bare ikke noget hovedtøj, den de umiddelbart kan få på, jo, den kan få det her på, ja, tak, ja. Øhm, um, en sød lille sadeltaske til, yes, det bliver så grimt det her, Øhm, um, bandager, jam, den får det her på, kæledyr, en sød lille rev, vi prøver, vi prøver bare hårdt at gøre de her, øh, øh, outfit så pæne som muligt, men jeg kan mærke, det bliver ikke godt det her, den her sadel er bare grim, men øh, fedt, vi har lavet endnu et grimt sæt, øh, det er virkelig utroligt det her. Hvad hedder den? Druid Jasper. Ja, hvordan siger man det? Druid Jasper. Er det sådan, man siger det? Jeg har ingen idé. Åh, Helle, du har virkelig givet mig en udfordring med de her sæt, her, må jeg sige. Jeg er spændt på, om jeg overhovedet kommer til at lave et pænt sæt, eller om det hele bare bliver sådan lidt yrks. Øh, ja, hesten, den øh, glæder der bare hen ad jorden, det er bare også helt fint, altså. Nå, lad os se, hvad vi kan finde til den her er spændende sager. Ved du hvad, den kan få et lyseblåt outfit på. Yes. Øh, uh, yes, med lyseblød sadel, og er der også lyseblødt hovedtøj, jamen ikke noget den kan på, den kan det her på, ja, øh, uh, yes, det kører nu, det kører, kan I mærke det, jeg kan mærke det, uh, den kan, jo, den kan springe en masse på, ej, den her, den er faktisk cute nu, uh, har hun til halen, ikke den rigtige sløjfe der, okay, men det er også helt ok og hvad med et lille dyr, Øhm, det her outfit vil jeg faktisk sige, det er det pæneste indtil videre Det ligner lidt i moderne udgave, det jeg har givet min ene pony Rockboy på, Rockgirl, Rockboy, jeg tror den hedder Rockboy øh, den ligner lidt den med det outfit Øhm, indtil videre så er det her altså det pæneste outfit Og det er ikke engang sådan helt vildt pænt Men øhm, det er altså det pæneste jeg har lavet indtil videre Lad os se om vi kan overgå det, det kan man da have lov at håbe Nå, lad os se hvad vi kan give den her på Umiddelbart tænker jeg lyserød Lad os se, yes, der er også en lyserød sadel til et lyserødt hovedtøj. Yes, det havde vi lige der. Øh, lyserød lyserødt taske, Ja tak. Lyserød gamasher. Ja tak. Nu kører det. Kan I mærke det? guys? Kan I mærke det? Og lyserød sløjfer. Sådan der. Et lille kæledyr. En lyserød enhjørning. Oh my god. Endnu et øh, faktisk virkelig cute outfit. Jeg elsker at lave outfits til sådan nogle søde små ponyer. Nu har vi lavet to nogenlunde pæne sæt lige i træk. Øhm, det kører nu. Kan I mærke det, guys? Vi har lavet noget, der kunne ligne noget. Jeg håber, Helle kan beholde. Altså, det der, det piller Helle jo 100% af. Det er jo Men øhm, de her to ponyer kan hun jo faktisk godt beholde og sættet på. Vi er klar til endnu en pony her. Det er, øh, hvad er det nu, den hedder? Sony. Sony. Øh, Sony, ja. Fedt. Lad os se, hvad vi kan finde til den. Den har jo lilla i hovedet, så lad os se, om der er mere lilla udstyr. Og det er der. Der er to lilla i underlag. Jeg kan umiddelbart bedst lide det her. Lad os se. Ja, øh, nej, den skal ikke have den sadel på. Det kan jeg godt lige hilse at sige. Øh, der er en brun springesadel tilbage. Ved du hvad? Øh, den får starterudstyret på. Har hun også starter hovedtøjet? <sighs> for den her sad jeg på. Men er den anden sadel så pæne, og måske egentlig, ja, det er den vist. Lad os se, øhm, ikke den rigtige lilla. Den her, den mener jeg lilla nede i, så det er meget cute. Øh, den kan også få den her på. Ej, hvor du hvad, vi tager den her. Øhm, ja, den kan selvfølgelig også få noget brun på. Øh, den her, ja, det gør vi. Øh, lilla Gamash. er det, altså er det andet underlag bedre? Nej, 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 det er det virkelig ikke. Um, her, de her har lilla på, yes, og nogle lilla i sløjfer, mm, de her de er for mørke, så det, det betyder, at den kan få den her på, yes, et lille lilla kæledyr, der er en lille rev, ja tak, um, altså det her er ikke lige så flot, som de andre to jeg vi lavede, men bedre end noget af det andet, jeg har lavet, så den her, den, den ligger midt i, men altså det er meget pænere end alt det her over, så um, det er sådan nogenlunde godkendt, vil jeg sige, det, det er okay, men det er stadig ikke pænt. Vi hopper ned til den næste, som er en vinter i, hvad hedder det, vinter islænder. Og hun havde et masse juleoutfits, kunne jeg se, så lad os smide et eller andet julet på den. Det kan vi vist godt til os, i og med, at det er en julehest. Så lad os se her. Æm, der er det her juleunderlag, Æm, og så er der det her. Jeg kan bedst lide det her, tror jeg. Æm, hvad er det det? Ja, hun havde så kun to. Wow, godmorgen. Hvad mindre jeg har brugt nogle af de andre? I don't know. Nå, den kunne godt få hvid på. En hvid sadel og et hvidt hovedsøj, hvis den kan få et hvidt hovedsøj på. Yes. Det bliver ikke flot, det her. Vil jeg gerne lige hilse at sige. Men det får den altså på. Øhm, ja. Øh, beskyttende bænkemaske. Jeg ved ikke, om de passer. Det tror jeg, de gør. Ja, øh, yes, yeah. mm, yeah, okay. Øh, den kan få den her på. Yes. Og så er der også en bagslappe til. Yes. Det her, det var outfit'et til islanderen. Heller ikke flot. Ej, det, men det er bedre end nogle af de andre, vil jeg sige. Så, ja, okay. Vi er videre til det næste. Vi er klar til endnu en julehest her. Og det er fa fast. Yes, fast. Øh, vi skal få noget sæt til. Og hvor du hvad? Den kan jo få det her underlag på, føler jeg lige umiddelbart for. Øh, og så skal vi bare få noget en sadel til den. Øh, ja, der var en sadel til affidt der lavet før. Det, det kan noget. Øh, ved du hvad? Den kan også få en grå sadel på. Ja. Kan vi så også finde et gråt hovedtøj, eller hvordan ser det ud? Øhm, det her, det er simpelthen det værste, jeg nogensinde har lavet. Øh, det er virkelig ikke særlig pænt. Den kan få det her på. Der er lidt grå på, yes. Øh, en grå sadeltaske. Ej, ej, det er simpelthen så grimt, det her. Øh, de her sorte ikke yes. Og er der nogle sløjfer? Øh, nej, det er der ikke. Ja, nej, godt. Et lille kæledyr, der er gråt. Ved du hvad, være, den kan få sådan den her sorte rev med. Endnu et grimt outfit lige til samlingen. Boja! Vi er klar med Grand Panda. Hun kan virkelig godt lide Panda Helle, det må man sige. Uh, vi skal have lavet et outfit til den her, og den kan jo heldigvis have noget af det nyere på, så det skal vi selvfølgelig udnytte. Så lad os se her, hesteudstyr. Så skal vi lige se, vi skal vælge valgt en de pæne underlag. Um, i Ja, der var ikke sådan et stort udvalg af det faktisk Jeg kan bedst lide det sorte Men er det ikke lidt grimt til den her hest Ow, og no øhm, nu vil jeg gerne have haft den der hvide sadel faktisk Det tror jeg ville have lavet til den Men den kan selvfølgelig bare få noget sort på Den kan selvfølgelig også få det lille outfit på Ja, det kan den da øhm, Vil du være? Det kan den da i hvert fald øhm, hvis vi kan finde hovedtøjet til Der matcher øhm, ellers får den bare det her hovedtøj på Ja, den får det her udtag på. Yes! Det kører her. Så skal den have en sadeltaske. Den skal have, øhm, den skal ikke have bandager, selvfølgelig. Den skal have nogle sløjfer. Og der er de her, den her, der passer. Der var kun en eller hvad? Ja, nej, der var en her. Buja! Okay, øhm, så skal vi have et lille kæledyr. Og øhm, den får altså en blå øh, blomst, skulle jeg til at sige. En blå øh, svamp. Nej, en blå bamse. Svamp, hvad? en blå svamp... Bamse. Hvorfor kalder kalder det en svamp? En blå bamse, tak. Øhm, fordi det er det, der passer sådan umiddelbart bedst til. Yes. Vi er klar til næste, og det må være tredje sidste. Det er hendes starterhest, Koko. Ja, jeg ved ikke, hvordan man skal udtale det der navn rigtigt. Koko. Ja, det, det tror jeg ikke, vi kaster os ud i. Nå, lad os se her, hvad vi kan give til den. Øhm, ja. Den kan jo nok ikke få noget pænt på. Ved du hvad, den kan få det her brune outfit. Yes, det får den simpelthen Og en brun sadel, ja tak Æ, Brun hovedsag, jeps Du får det hele, sviske biske Æ, Sløjfer til dig mm, Der er ikke noget der passer til Det er også bare helt ok Det blev et rigtig starte outfit Der vil noget, så high five for den Og nej tak herfra ej, og så den der fået røde. Oh my god, fedt. Det ved du hvad, vi lader os vi ikke så det der. Vi skal videre til den anden sidste, som er den her Tenise Walker, som... Oh my god, et navn. Apok Apokalypsy Butterfly. Ja, tak. Hold da op, et navn, der vil noget. Hov, ja, vi flyver lige ned i jorden. Det kan der også noget. Okay, vi skal have øh, lavet et outfit til den her. Ved du hvad? Den, uh, den får det sorte på. Det gør den da. Ja, vi har stadig ikke nogen sadel, vi kan smide på den. <laughs> øh, hvad gør vi? Vi øh, propper noget... Åh, øh, øh, oh, den har lille ikke masser på her. Hvad betyder det for mig? Øh, det betyder, at jeg, jeg ved det ikke helt faktisk. Ved du hvad, vi kan også prøve at se, om vi kan lave noget blå til den. Prøv at se her. Det her, det bliver godt, guys. I tænker sikkert, at aner, hvad hun laver det, Men bare, bare vent og se her. Prøv at se her. Så får du nogle mørke. U. Uh, har vi ikke den rigtige blå? Mm, nej, det har vi selvfølgelig ikke. Um, så tager vi lige et uh, hovedtøj, der har lidt blå på os. Ja. Yeah. Yeah. Det er overhovedet ikke den rigtige blå. Det her det er så grimt. Det er så grimt. Um, og nogle blå sløjfer. Ja. Yeah. Det, her, det er det grimmeste, jeg har lavet længe. Øh, fedt, vi skal videre til den næste og den sidste hest. Og så håber jeg, at jeg kan lave et flot outfit med den sidste. Men det kan jeg 100% ikke. Så det bliver sikkert endnu et grimt outfit. Så er vi klar til den sidste, som er Angel Beauty. Så lad os se, hvad vi kan finde til den af spændende sager. Jeg, jeg håber virkelig, at jeg kan lave et flot outfit. Lad os se her. Øhm, oh, øh, ved du hvad, hvis vi nu giver den den her på. Og så var der stadig en blå springsal tilbage. Og øh, et blåt hovedtøj er der selvfølgelig ikke. Åh, <laughs> oh, ja. Yeah. Men den, ved du hvad, den kan få det her lys på. Det er det, der er på. Eller den her, ja, det passer bare overhovedet ikke med, at den har øh, den har hvid eller lys farve på. Um, der er også den her, den er bare brun. Hmm, okay, ved du hvad, det bliver bare det her. Det kan også være fuldstændig lige meget. Og der er ikke flere sløjfer. Det var simpelthen bare det. Vi siger farvel til Angel Beauty. Fedt, nu har vi lavet outfits til alle Helles heste, og det blev bare overhovedet ikke særlig pænt. Undskyld Helle, jeg kunne simpelthen ikke gøre det bedre. Men øhm, nu tager vi selvfølgelig en runde, som vi plejer, og så kan I derude gå ned i kommentaren og skrive, hvilken en af de her outfits, der blev jeres yndlings. Men vi starter ud med den her hest. Altså, det er faktisk, det, det, er faktisk en af de flotteste, det må jeg sige. Den her, den er øh, en af de flotteste. Så den ligger helt klart i toppen. Det her. Øh, nej tak. Du ligger i bunden. Du ligger virkelig i bunden. Du er den sidste. Den her. Mm, ja nej. Så har vi den her over. Øh, yeah. Vi går bare videre. Så vil vi vil lave den her. Og det er helt klart også, også en af mine yndlings. Øh, det var mega cute. Øhm, og så går vi videre en gang mere. Øh, det blev også virkelig cute. De her pony, jeg fik lavet, var virkelig de søde af dem. Jeg fik virkelig lavet nogle cute pony sets. Øhm, så fik vi lavet det her. Altså, det er ok. Det er ikke flot, men det er heller ikke grimt. Så det er sådan lidt en blanding-agtig. Øhm, jeg vil nok ikke selv have det på min, men ja, det er ok. Altså, det her Basic kedeligt, men det er faktisk også en af de pænere. Øh, det siger lidt om standarden måske. Øh, det her øh, ufatteligt grimt. Øh, ja, vi går bare videre. Vi skal kigge på den her his for længe. Så har vi det her øh, totalt kedeligt, heller ikke særlig flot. Det her over. Totalt grimt. Jeg ved heller ikke Røde Stibeøjler. Ja, nej. Øh, øh, vi går bare videre. Og så har vi den sidste, som jo blev Angel Beauty, og ja, nej, jeg ved simpelthen ikke, hvad det her er. Så ja, det gik virkelig ikke særlig godt i dag, det er helt klart det grimmeste, jeg har fået lavet, men i det mindste fik vi lavet tre flotte ponyer, og det var så også det eneste ud af hvad, hvor mange heste var det? Ud af 14 selvfølgelig. Ja, tak. Så 3 ud af 14 blev altså flotte. Men der er egentlig ikke så meget mere for den her video, end at sige tusind tak, fordi I gør så med. Husk like, subscribe og så klokken til, så du får en notation, hver gang jeg lægger en ny video op. Og så ses vi lige bare i næste video. Hej hej.